ikke også? Folder 200-kronesedlen en gang eller 2 gange, ikke også? Ja. Så kan jeg så lige give den et ekstra fold her, ikke også? Fold den der, ikke? Fold den der. Og så ser jeg, Kim, hvis jeg lige giver den en lille drej her, så sker der en lille smule med den. Ja, det kan jeg se. Det sker en lille smule med den. Altså, jeg ved ikke, om man kan sige den fordobler, fordi jeg er sproglig. Men hvis du nu bare siger, at der står Kim på den her, så er det simpelthen din. Står der Kim på den her? Lad os bare sige det. Det gør det nemlig! Giv dem den måde. Tusind tak, Birken. Ha' det godt. Vi holder en kort pause og vender tilbage med noget mere. Bliv hængende for helvede. Vi ses! Se med efter pausen og se, hvad der sker med denne her. Og med hende her. Kig bare rundt på de dejlige smil, der kommer i billedet lige om lidt. Hej, tak fordi I gider kigge med igen. Publikum ved ikke, jeg sidder her. Prøv lige gå op i sig, Mads. Det vil sige, at vi har jo brug for hver en af jer til at lave en knaldhamrende god stemning. Og det eneste, vi mangler lige nu faktisk i virkeligheden, det er jo bare en enkelt ting. Inden vi kan starte op, så synes jeg, vi gør med det samme her. Ja, bare Ole Klagen, vi mangler. Hey! Tak! Og tak fordi, at I gider at kigge med igen. Det var pænt at kigge med igen. Har I savnet mig? Jeg har savnet jer. Ikke så meget jer i Vium, men I ved også godt hvorfor. Det var en ubehagelig hændelse, og jeg synes, du skal have lov til at sige undskyld. Hey Susan, sig lige undskyld! Undskyld! Sådan der! Nå, følg med herovre. Nå. I vores evige søgen efter flere seere har vi har kastet over flere forskellige elementer. Vi har haft noget med patter, og vi har haft noget med patter, og nu kommer der noget med Kleenex. Og det er også det, fordi nu skal vi lave noget interaktion. Nu har I mulighed for at lære noget. Det er så fandens populært, at man ligesom kan kigge med, og man selv kan lære noget, og man selv kan delagtiggøre sig. Jeg ved, der er sms-konkurrencer, der er kraftet med alt muligt. Man kan skrive ind og ringe ind. Og nu får I lige mulighed for at se, og nu skal I lige se først. Det man gør, man tager et stykke Kleenex, og så kan man så rive det i 2 stykker, og så kan 2 blive til 4, og 4 kan blive til 8, og 8 kan blive til 16. Og så kan man så krølle dem her sammen til en lille petit kugle, ikke også? En lille kugle her. Så kan man så folde dem sammen sådan her, og så kan det så faktisk blive helt igen, hvor det så bliver sådan her, ikke også? Godt. Den må I godt lære. Og det er, fordi jeg er så sød en fyr, og fordi jeg gerne vil ligesom, vise, hvordan man gør de her ting her. Man skal bruge, gæt, 1, 2 Kleenexer, okay? Og for jer derhjemme, gå ud, tag noget toiletrulle, eller hvis I har en Kleenex, det er der ikke så mange, der har, men ellers tag en toiletrulle, tag et papir, og gå ud og hente den nu. Vi venter. Så har vi alle med. Godt. Okay. Den ene, ikke også? Den krøller I sammen til en kugle. Okay? Og den gemmer I venstre hånd. Det ved folk ikke. Her er vigtigt, at man gør sådan her, og ikke sådan her. Man holder den sådan her, og så kan man passende holde Kleenex i den samme hånd, så folk ikke ved, at den er der. Så kan man gøre sådan her, hey, vil I se et trick? Skal I sige, vil I se et trick? Ja! Og I skal spørge for helvede. Jamen altså! Nå, men den venstre, det ved de ikke, så siger man her, vil I se et trick? Så holder man den her sammen, så man har den venstre her, så hiver man den her i 2 dele. Gør det? Ja, det er fint. Læg dem oven i hinanden, hiv dem i flere dele. Læg dem oven i hinanden og hiv dem i flere dele. Godt, nu kommer vi til det. Alle de her stumper her, ikke også? De ved stadig ikke, mens der er der. Alle de her stumper her krøller vi det sammen til en lille bitte kugle, lille bitte kugle, lille bitte kugle. Godt. Det, der skal ske nu, det er, at de her kugler, de her stykker her, skal byttes ud med den her i venstre hånd. Så det, man gør det sådan her, man sætter dem sammen sådan lynhurtigt, sådan så de ligner, at det bliver en kugle, men i virkeligheden er det flere. Er I med? Så man holder dem sådan her. Okay? Og så tager man bare sådan lidt over dem, og så skårer man den rigtige ud, og så folder man den ud, og så kan man vise, at den er blevet helt. Okay? Og så vil jeg lige sige, der er måske nogen, der siger, ja, men hvad med stykkerne herover? Og så kan man rent faktisk godt gøre sådan her. Fryd! Ej, dog op for helvede! Det var det!
Nu her skal vi lave et trick, som... eller I skal ikke lave en skid. Som virkelig har vist sig at være et populært trick igennem historien. Og jeg ved godt, at nogle af jer sidder og kigger, og så sidder I og siger, okay, et 2 stykker reb, hvor fedt kan det i virkeligheden være? Og der vil jeg faktisk godt sige, der giver jeg ikke ret for dem her, der sidder og tænker, det kan blive super fedt det her. Og rent faktisk har det vist sig, hvis man laver lidt research, og det har jeg, så kan man faktisk finde nogle billeder frem, hvis man har tid. Og det har jeg! Så det her trick, det går faktisk langt tilbage. Det her trick her har vist sin popularitet igennem historien. Og det første billede, der sidder tilbage til det her trick her, det kommer her. Ikke også? Jesus her, han er i gang med det. Han er ved at lave det trick her, som I kan se her. Og så gammelt er det. Ikke også? Så gammelt er det, hvor han laver det trick. Men rent faktisk er det en kende ældre faktisk. Mange troede, at Jesus var den første at lave. Og hvis man laver sin research, det har jeg! Så går det lidt længere tilbage. Prøv at se her. Cæsar! Da Cæsar sagde i acta est alea, det betyder rent faktisk, hey, jeg har 2 stykker reb. Men det går også længere op i tiden. I mere moderne tid. Ja, ikke, jo, men i 1920'erne og 30'erne. Prøv at se her. Ikke? Og Sig Heil betyder jo rent faktisk, jeg har 2 stykker reb. Og faktisk i nyere tid er det også blevet mere populært. Det bliver stadig brugt den dag i dag af prominente herrer. Prøv at se her. Ikke? Der var måske mange af jer, der troede, hey, det er bare Harsskov. Det er ikke Harsskov. Han er i gang med at lave det her trick her. Og nu vil jeg gerne vise til jer. Jeg skal bruge det tilfældigt. Hvad hedder du her? Hvad hedder du? Goddag, Søren. Gider du komme her og hjælpe? Tak skal du have. Søren, du får lige noget lyd på her. Får lige noget lyd her. Sådan her, sådan her, sådan her, sådan her. Kan du lige sætte den der. Skide godt, Søren. Og så sætter du bare hold den der. Det er fint. Søren, først og fremmest undersøg det her. Et hvidt reb med en knude på. Og det er den, der er den røde også. Og det er den, der er den interessante. Den har en knude på. Det er det eneste forskel, der er på de 2 stykker reb her. Den ene har en knude, og den anden har ikke. Der er også en farveforskel. Kom nu ind i kampen, for helvede. Hæft, jeg stiller krav, jeg gør. Der er nemlig en farveforskel også. Og hvis vi lige sætter dem her sammen her, så kan vi faktisk godt få det til at se lidt forvirrende ud. Fordi hvis man gør sådan, så kan man ikke rigtig se, hvor... Jo, nu kan man godt, ikke også? Men hvis vi lige spænder den lidt rundt sådan her, ikke også? Kan jeg lige få det til at gå et skridt frem? Et lille enkelt skridt frem? Det er det? Ja, sådan der. Sådan her. Skal faktisk lige spændes lidt mere, skal det ikke? Jo, skal lige spændes lidt mere. Giv den lige en ekstra spænder. Sådan her. Okay, nu skulle du nok have været en tø til det her, men fuck det. Så gør vi sådan her. Og så langsomt, så går den hvide knude hen på den røde. Og ikke nok med det. Det er faktisk en integreret del af rebet på selve det her. Giv en kæmpe hånd til Søren. Jeg tager lige din... Tak for hjælpen, Søren! Tak for hjælpen!
tusind tak for i aften. Det var en fornøjelse at lege med jer. Farvel. Han er pissedygtig. Han er pissedygtig. Det var fantastisk. Og jeg havde nu ikke lige regnet med slutningen, men det synes jeg skulle være godt. Altså, jeg synes, det der med guldfisken. Ja, det var lidt vildt. Ja. Jeg synes, jeg holde en fisk i hånden. Ja. Jeg kunne godt lide afslutningsscenen. Den synes jeg var ret fed. Hvad tænkte du der? Yes. Jamen, det gik lidt over min grænse, men jeg synes, det var meget fedt, faktisk.